Black Week 2023. Igen i år laver vi hollandsk aktion i Skotland, og det her det er kassen, som de heldige købere får lov til at få sendt hjem til sig selv. Og jeg tænker, at vi nu skal prøve at se, hvad der er i årets Black Week-kasse. Vi har 6 forskellige rom, og hvad er det? Det er da en golden ticket. Lad os lige vende tilbage til den lige om lidt. Men i kassen er der altså 6 flasker rom. Hvis vi nu starter med den gode, gamle, klassiske Great Dane rom, 40%, 70 centiliter, så er det altså en rom, man kan drikke rent. Smager næsten af flydende chokolade. Man kan også lave rigtig mange gode cocktails med den. En rum old fashioned eller en daiquiri er altså virkelig god i sådan i den type rom der. Så har vi også lagt en af vores bestseller i kassen, nemlig Great Dane Spiced. Great Dane Spiced er jo en rigtig, rigtig sød, næsten sådan julet rom. Den har masser af krydderier. Den har også lidt appelsin og masser af sødme, masser af rundhed i smagen. Og faktisk så kan man drikke den bare i et glas som den der, men man kan også hælde den op over isterninger og lige give den en appelsinskal. Så har man faktisk det, man kalder en rum old fashioned, altså en færdig mixet drink direkte i glasset. Derudover så har vi også vores Great Dane 10 års. Vi må have dem her. 8 år har denne her rom modnet på Barbados hos vores gode venner Foursquare. 8 år. Og efter 8 år, så er den blevet sejlet til Danmark, og så har vi lagt den på nogle gamle sherrytønder her i huset. Det kunne faktisk godt være en af de gamle tønder, står vi her. Og så har den fået 2 år yderligere modning, altså 10 år i alt. Derfor kalder vi den for Great Dane 10 års. Sukkerne er fra Barbados, destillationen på Foursquare, modningen på Barbados og så også i Danmark. Så er det rigtig, rigtig fint line-up. Og nu kommer vi så til vores helt nye, friske, mørke og søde nyhed. Great Dane kafferom. En rom, som er blandet nænsomt med koldbrygget kaffe, masser af rørsukker, masser af vanilje, og så ligger vi altså på 30%. De andre ligger på minimum 40 og opad, men kafferommen ligger altså på 30%, og den smager bare fuldstændig godt. Det er sødt, det er rundt, det er noget, man kan drikke over isterninger, bare sidde sådan, men man kan også hælde lidt sødmælk i den. Altså isterninger i et glas, kafferommen, sødmælk ovenpå, og det smager bare virkelig godt, sådan en færdig drink. Og ellers så kan man selvfølgelig lave mange af de der klassiske kaffedrinks. Det kunne være en kaffe daiquiri, eller en hvad kunne det være til det? En espresso martini. Espresso martini, lige rum præcis. Tini, ja. Og masser af de der sådan søde, lækre drinks. Så alle de her 6 flasker rom putter vi altså ned i kassen. Og så har man mulighed for i vores hollandske aktion hver halve time, når vi sænker prisen, og købe kassen. Vi siger ikke, hvor mange vi sætter til salg, men vi gør det hver dag i hele ugen, når der er Black Week. Og så skal vi lige slutte af selvfølgelig med den her over. Det er vores golden ticket. Vi smider simpelthen hver dag en golden ticket ned i kassen. Kun én om dagen. Og den, der er heldig at vinde dagens golden ticket, får altså et gavekort på 5.000 kroner til vores webshop. Så vi håber, I vil lege med og er klar til en rigtig, rigtig god Black Week hos Skotland.